Bring mig det røde guld! Vilde Vikinger er et nyt spil for hele familien. Tag med de gæve gutter på spændende eventyr, der skal rejses og kæmpes og guldet bringes hjem. Yeah! Vilde Vikinger. Spænding til det sidste. Fra Danspil. Delikat. Bordets glæder à la carte, når du skal nyde noget ekstra delikat. De bedste og friskeste råvarer komponeret til den skønneste smag. Delikat. Den rene frugtsaft af solmodnede, friskpressede appelsiner. Delikat. Reserveret til dig, der handler i Superbrugsen. Får du halsbrand og sure opstød? Tag Gavis Koen. Det hjælper hurtigt og effektivt inden for 15 minutter. Gavis Koen. Skumslukkeren mod halsbrand og sure opstød. Her ser du det sidste nye Sony-fjernsyn. I modsætning til dit nuværende fjernsyn udmærker det sig ved et superskarpt billede på grund af sit High Black Trinitron billedrør. Og du kan leje det for 199 kroner. Skal du både have tv og video, koster det 299 kroner. Og hvis det hele står lidt uskarpt, skulle du kigge ind til leg, så hænger du ikke på noget. Spil Lotto i denne uge. Vi giver en ekstra trækning om 5 millioner på lørdag. Køb ind til hele julen i Ops. Netop nu er der tilbud på videofilm. Blandt andet Gummitarzan og Otto af et næsehorn for 49,95. Spar 59,55. Eller 3 gange 750 gram, eller 3 liter Ariel for kun 68 kroner. Eller 3 pakker guld eller blå cirkelkaffe for kun 79,95. Ops, hvor i alverden finder du det billigere. Nogle juleforberedelser tager lang tid. Og først når mester er tilfreds, er det tid til Danmarks bedste julebryg. Jeg hedder Blålys, fyldig og kraftig. Jeg hedder Rødhætte, lettere og dejlig. Og jeg er julemanden, og jeg ved, hvad der smager. Albani. I morgen er emnet hos Synøves sjælesørgere. Hvis nu Claus var kommet til dig med det problem, at han ikke kunne få rejsning, og han ikke havde et godt seksuelt liv, fordi han var handicappet, hvad ville du så have rådet ham til? Gensyn med Synøves i morgen 21.55. I sidste del af Queenie er der romantik i luften. We could have miracles every day for the rest of our lives. Proposing to me? Certainly not. Queenie, i aften 21.20.